Altså, man har jo sin fristelse. Ja, men altså, rygerne er sgu blevet jæl for en ferie, det synes jeg. Ja, altså, ham Finesse, han er vist heller ikke så glad for rygen. Nej, det skal sgu nok passe. Ja, altså, det, puha, jeg forstår ham ikke. Altså. Nej, det gør jeg egentlig heller ikke. De er jo ikke lidt frihed engang imellem. Altså. Ja. Ja, lige lad du få sig en formiddagssmøg engang imellem. Eller en eftermiddagssmøg. Ja. Ja, lige præcis. Eller en aftensmøg, hvis det er det, man har brug for. Ja, det kommer. Hvem du starter, mand? Jeg er sikker på, at de har været. Jeg er Arne F. kalder Mathias. Bare til Snoros. De har været her. Hvor er du? På nordsiden. Præcis destination. Højre bus til venstre. Jeg kommer nu. Jeg kan lugte det. Tænk det nok. Vi har været lige her. Det er 100% sikkert. Det skulle jeg også mene. Se. Fokus nu. Det kan ikke være længe siden, vi må afsted. Vi mistede den igen. Du er. Das ist nicht so gut. Kan du lugte det andet i luften? Ja, der er et andet. Jeg tror, det er herovre. Det er urin! Det er fra Fatos. Hvad skal den her gang. Vi holder øje med jer. Hele tiden.